Danish verbs with conjugation and examples. Lesson 8. Lukke. Lukke. To close. Jeg lukker. Jeg lukkede. Jeg har lukket. Jeg lukker. Jeg lukkede. Jeg har lukket. Jeg lukkede døren. Jeg lukkede døren. I closed the door. Sne. Sne. To snow. Det sneer. Det snittede. Det har sneet. Det sneer. Det snittede. Det har sneet. Det snittede hele dagen i går. Det snittede hele dagen i går. It snowed all day yesterday. Regne. Regne. To rain. Det regner. Det regnede. Det har regnet. Det regner. Det regnede. Det har regnet. Det regnede i går. Det regnede i går. It rained yesterday. Springe. Springe. To jump. Jeg springer. Jeg sprang. Jeg har sprunget. Jeg springer. Jeg sprang. Jeg har sprunget. Jeg sprang ud af et fly sidste år. Jeg sprang ud af et fly sidste år. I jumped out of an airplane last year. B. Be. Bede. To pray. Jeg beder. Jeg bad. Jeg har bedt. Jeg beder. Jeg bad. Jeg har bedt. Jeg beder bed hver dag. Jeg beder hver dag. I pray every day. Tegne tegne. To draw. Jeg tegner. Jeg tegnede. Jeg har tegnet. Jeg tegner. Jeg tegnede. Jeg har tegnet. Hun tegnede en kat. Hun tegnede en kat. She drew a cat. skabe. skabe. To create, to make. Jeg skaber. Jeg skabte. Jeg har skabt. Jeg skaber. Jeg skabte. Jeg har skabt. Jeg skabte mit eget spil. Jeg skabte mit eget spil. I created my own game. Spørg. Spørg. To ask. Jeg spørger. Jeg spurgte. Jeg har spurgt. Jeg spørger. Jeg spurgte. Jeg har spurgt. I asked if she was pregnant. If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.